Jeg har stadig lidt svært ved at forstå det her, men Premier League er tilbage på fredag. Det er sindssygt. Og jeg kan seriøst ikke beskrive, hvor meget jeg glæder mig. Og nu ved jeg også, at her i aften tilfældigvis skal Chelsea spille Supercop, så det er allerede vores første kamp i den nye sæson. Jeg synes, det er gået så stærkt, og det er også derfor, at den her video faktisk kommer sådan lidt unexpected. Fordi det skal gå ud på i dag, det er altså, at jeg skal ind og sætte mit Premier League Fantasy hold. Og det var legit J.K., der sagde det til mig i går, sådan, hey Kraus, skal du lave dit Fantasy hold? Og så var jeg sådan lidt, nå ja, det var sgu da en god idé. Ikke nok med det, så sagde han også, at jeg skulle lave min prediction video. Den havde jeg så heller ikke lige tænkt over, så det er godt, jeg har J.K. til at hjælpe mig med min videoidéer. Det havde jeg i forvejen, fordi jeg kopierer alt, han laver. Jeg lavede bare joken, så der ikke er nogen af jer, der behøver at lave den. Men ja, det betyder så sjovt nok, at her i dag kommer mit Premier League Fantasy hold. I morgen kommer min Premier League prediction. Og så på fredag vender vi så tilbage igen til de almindelige videoer. Det vil sige, på fredag kommer der Dropbox Adventure. Lørdag kommer der Premier League. Så er vi sådan set bare lige med på den. Anyway, så har jeg vist også fået snakket rigeligt. Som sagt, vi skal bare ind og få sat holdet, og vi har det altså her. Der skal i alt vælges 15 spillere, og det bliver lidt af en opgave. Men jeg er faktisk virkelig, virkelig spændt. Jeg tænker egentlig, at vi bare starter med målmændene her. Og den er allerede lidt svær her, fordi skal man gå med en af de dyre valg for at være sikker på at få de clean sheet point, for eksempel Mendy, Ederson, Martinez er nok sådan de tre mest oplagte, vil jeg selv sige. Men det er sådan lidt, altså man kan også vælge at bare sige fuck målmand og bare gå med en eller anden billigt. Jeg tror jeg vælger at gå med Eduard Mendy, fordi jeg har lidt en fornemmelse af, at Chelsea kommer til at få rigtig mange clean sheet i år. Og det her, det er bare en out of context citat, der kommer til at ødelægge mig senere hen. Det er ligegyldigt, vi tager Mendy til at starte med igen, der kan nå at ske rigtig meget. Reservemålmanden venter jeg med, fordi det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Vi skal videre til nogle defensive spillere her, og igen, den måde det bliver sorteret på. Jeg vil egentlig gerne have det sorteret efter pris, det har jeg det lidt bedre med. Ja, vi skal jo gerne falde i nogle spillere, der får mange point. Jeg synes en rigtig oplagt en, og nu kommer jeg til at ligne en mega biased Chelsea-fan, men jeg føler bare, at Tier World er sindssygt oplagt at smide ind, fordi igen clean sheets, men også fordi Chelsea faktisk ofte får assists, han laver også mål, så den er rimelig oplagt, og så synes jeg også, man det er dumt ikke at tage en spiller fra City i hvert fald, men igen, hvis vi allerede begynder at tage tre spillere fra 6 mil, så bliver det også dyrt. Jeg tror, jeg vælger at gå med Kieran Tierney faktisk. Problemet er selvfølgelig, at han har sine problemer med skaderne. Hvis han kan holde sig skadesfri, så kommer han til at være et gavekøb for os i den her sæson. Han er virkelig, virkelig dygtig. Klart en af mine yndlings, ikke Chelsea-spillere generelt, men også bare i forhold til, at han er fra Arsenal selvfølgelig. Men spørgsmålet er, hvem skal man ellers have? Jeg ønsker, der var en eller anden sådan, måske man kunne prøve at sortere efter, ja, procent af de valgte af, fordi oh my days, Luke Shaw koster 5,5. Hvordan koster Luke Shaw kun 5,5? Wow, det er virkelig billigt. Skulle man måske vælge ham? Hvordan fanden er Luke Shaw så billigt? Se, Tsimikas vil faktisk ikke være dum, fordi han kommer nok til at spille i stedet for Robertson, og han koster kun 4 mil. Men kommer han til at klare det godt? Who knows? Man kan i hvert fald sige, at i Liverpool starter ud mod Norwich, så ved du hvad? Måske er det faktisk ikke helt dumt. Måske vil vi prøve at gå med Tsimikas her. Jeg tager et kæmpe gamble på ham her. Så tror jeg lige hurtigt, vi går op til midtbanen i mellemtiden i hvert fald, og igen Mohamed Salah, 12,5 mil, det er fandme dyrt, men det er også vildt, fordi han er jo midtbanespiller, selvom han egentlig, ja, altså kind of er angrebet, hvordan man skal sige. I ved, hvad jeg mener. Han er meget offensiv midtbanespiller i hvert fald. At Mason Mount kun koster 7,5 til gengæld, det synes jeg er vildt. Ham skal jeg 100% have ind. Jeg vil næsten hellere have ham ind end Havertz, fordi 8,5 mil, det er også mange for en spiller. Jeg er stadig sådan lidt i tvivl om, hvor kommer vi til at stå med ham til næste sæson. Jeg skal i hvert fald 100% have Thomas Tuchel. Det var altså uden tvivl, inden jeg overhovedet var gået ind på den her fantasy, faktisk Thomas Tuchel, han skal næsten være min første mand på holdet. Det bliver han så ikke, men alligevel. Ja, hvad skal man så have mere? Fordi igen, en N'Golo Kanté, jamen han får ikke nogen point. Jorginho, måske ikke dumt, fordi hvis vi får mange straffespark, ligesom vi gjorde sidste år. Altså, Billy Gellemore har jeg også en fidus til, fordi han er så billig faktisk, 4,5 mil, og så også bare fordi jeg elsker Billy Gellemore, så der er jeg nok også bare mega biased. Bissouma, jeg tror faktisk, jeg vælger at gå med Bukayo Saka. 6,5 mil synes jeg ikke er dumt. Og igen, der kommer til måske til at ske mange ændringer senere hen med det, fordi jeg prøver at vælge at gå med de lidt billigere valg først, i stedet for bare at gå ud og hente ud Mohamed Salah eller sådan noget der, fordi så vil jeg gerne se, om der faktisk er mulighed for at kunne få dem ind senere. Det meste er altså, at jeg ikke bare laver et mega dyrt hold, og så viser det sig, at jeg kan slet ikke få nogen af spillerne. Så ja, jeg tænker egentlig, vi skal ind og have sat nogle angriber, og man kan sige, altså vi er næsten halvvejs igennem, og vi har brugt næsten halvdelen af pengene, så det går jo egentlig meget, meget lige op, kan man sige. Ivan Toney fra 6,5 mil, det er sgu ikke et dumt valg, men jeg tror lige med hensyn til angriberen, det er nok der, jeg helst ikke vil spare i hvert fald. Altså, der skal du bare have det bedste af det bedste. Det går ikke, at du bare vælger en eller anden som San Maximan for eksempel. Altså, der er det ikke noget med at gå efter den lidt billige valg. Altså, der skal jeg sgu bare have det bedste. Ivan Toney er jo ikke engang dumt, fordi han er jo trods alt billig stadigvæk, selvom han bare smadrer alt i Championship sidste sæson. Men så alligevel, Danny Ings synes jeg er et rigtig, rigtig godt bud. Grunden til, at jeg ikke smider Harry Kane som allerførste, er det, fordi vi ved ikke, hvor vi står med ham og Tottenham og så videre. Der kan sådan noget ske meget endnu. Jeg vil sige så meget, at hvis Lukaku rent faktisk var blevet annonceret endnu, og rent faktisk stod inde som en angriber, man kunne vælge, ja, så havde jeg sjovt nok valgt ham. Han har nok været mit første valg faktisk som angriber, så jeg står i den situation endnu, hvor jeg er lidt i tvivl faktisk. Jeg tror, jeg går med Danny Ings. Hvis han går så skadesfri igen, selvfølgelig, det er et stort hvis, men så burde der... Altså, det burde være rimelig sikkert valg. Og bare med Young for 10 mil, det synes jeg er fuldstændig sindssygt at tænke på. Hvem fanden skulle man ellers tage her? Iheanacho måske? Iheanacho ville faktisk ikke være dumt. Bamford er også god. Jeg tror lige, at det jeg gør, faktisk først gør, det er, at jeg smider Luke Shaw og Rúben Dias ind. Så har vi stadig 40 mil til 5 spillere. Ja, det er altså ikke dumt. Og så alligevel, skulle man tage Dias? Fordi der er altså bare sådan lidt, skulle man ikke bare gå med en bakspiller, som for eksempel Trent? Måske man skulle. Tjekker også lige midtbanespilleren her. Lad os nu bare lige sige, at jeg smider Bruno og Mohamed Salah ind. Hvor meget så tilbage? Hvad 15 mil til 2 spillere? Okay. Det kunne man egentlig, eller undskyld, til 3 spillere. Shit. Så kan vi ikke få det til at fungere. Goddammit. Det var også bare lige for et test. Men hvem skal man så tage, Bruno og Mohamed Salah? Jeg føler, at begge to er sådan lidt, altså, den ene er vanvittig, den anden er også vanvittig. Så det er sådan lidt... Well, hvem tager man satset på? Hvem får lige den lidt bedre sæson? Ved du hvad? Vi tager Bruno Fernandes. Please ikke skuffe mig, Bruno. You have one job. Samtidig målmandsposten, reservemålmanden, det plejer altså at bare tage den billigste af den billigste, så... Ja, vi går med Tom Heaton. Det giver så 23,5 mil til 3 spillere. Cirka 8 mil på hver spiller. Så der tænker jeg først og fremmest Iheanacho. Rigtig, rigtig oplagt at gå med. Og Cavani, det skulle ikke være dumt, men hvor meget kommer han til at spille igen? Fordi vi så også sidste sæson, hvor han var sådan lidt in and out af holdet, selvom det var tydeligt, at United var klart bedre, når han spillede inden. Timo Werner har jeg virkelig en fidus til i år, hvis vi smækker ham ud på kanten og får Lukaku ind foran det. Det tror jeg virkelig kan komme til at gøre en forskel, men jeg tror måske, mit valg her bliver... Den er svært. Vi går med Ivan Toney, let's go, også fordi de har Arsenal i første kamp, så det er en rimelig nem modstander. Okay, jokes. Og det giver sådan 9,5 mil til at få den sidste spiller ind. Skulle man gå med Kai Havertz? Jadon Sancho er også en god mulighed. Maddison, der er faktisk virkelig mange gode, synes jeg. Jeg tror, jeg vælger at gå med Kai Havertz. Det giver os... Det kan jeg så ikke, fordi så har jeg for mange Chelsea-spillere. Shit, man kun har maks 3 spillere fra samme hold, det er rigtigt. Så var det næsten lige før jeg... Men kommer Sancho til at spille? Kommer han til at spille i hvert fald lige de første par kampe? Der er svært ved at se. Man kunne måske også... Jeg har en idé. Hvad hvis vi gør sådan her? Smider Smith-Rowe ind på midtbanen. Jeg tror, han kommer til at være en vanvittig sæson for Arsenal. Så er vi 10,5 mil. Så kunne vi i stedet for tage Jamie Vardy. Det er lige også 3 Arsenal-spillere. Jeg ved ikke, hvordan jeg har det med det, faktisk. Fordi... Kommer de til at få en god... Altså, jeg føler basically, at jeg har valgt deres 3 bedste spillere, men det nødder ikke noget, hvis dine 3 bedste spillere spiller sammen med 8 andre, der er pividendige. 2000 years later. Jeg kan ikke lyve for, at jeg har siddet her de sidste 10 minutter bare stirret på holdet, bare ved sådan et, hvad kan man gøre? Jeg har skiftet Saka Smith-Rowe et par gange, jeg har prøvet nye angreb, og jeg har smidt Vardy ind og ud, og jeg har prøvet med Emiliano Martinez på mål også, men... Jeg synes godt nok, den er svær, den her. Jeg synes virkelig, det er udfordrende. Og det problem er, at jeg synes, den oplagte måske at gå med på angriberne af Iheanacho. Men hvad hvis Jamie Vardy bare kommer til at spille hele tiden? Jeg ved godt, at Iheanacho spillede i Community Shield-finalen, men hvor meget kan du egentlig gå ud fra det? Så mit valg lige nu ligger mellem enten at smide Antonio ind, fordi han egentlig bare passer med pengene, eller smide Ivan Toney ind og så se om... Ja, der er en eller anden spiller, man kunne opgradere for 1 mil. Og jeg tror sgu, mit valg det bliver. Jeg tror, mit valg bliver Michael Antonio. Vi gør det. Så... Jeg tror, det er mit hold. Jeg tror, det her det er mit hold. Goddammit. Seriøst, jeg er fuldstændig splittet her. Jeg har virkelig, og jeg tror bare, jeg er nødt til det punkt, hvor jeg ved, at der går alligevel et halvt år, og så magter jeg ikke sidde og opdatere mit hold længere, så who really gives a shit? Altså, ved du hvad, prøv at se, det her, boys, det er fandme mit hold, vi gør det. Mendy på kassen, Tom Heaton på bænken, fordi han kommer sjovt nok ikke til at spille nogen kamp for hverken United, og han kommer heller ikke til at være mit valg på det her hold. Så har vi Ben Chaud i forsvaret sammen med Tierney. Tsimikas er et virkelig stort sats, men igen, jeg tænker, hvis Robertson er ude, det er han, altså Robertson er ude, så burde Tsimikas komme til at spille, burde han ikke? Altså, I mean, come on, det vil ikke for sjovt, du har en reserve venstreback. Luke Shaw synes jeg er et virkelig, virkelig fornuftigt valg, også Rúben Dias. Igen, jeg er mest fan, som I kan se, er I sjovt nok at vælge backs ned på de defensive pladser, men så alligevel, Rúben Dias er bare, altså, vi ved også, at han bare kommer til at høste clean sheets ind, så må ikke det går alligevel, fordi jeg tænker, Ben Chaud, han skal nok få nogle basser og nogle assist. Det samme skal Tierney også. Tsimikas, hvis han kommer til at spille, så er det et billigt valg, kan man sige. Luke Shaw, han skal også 100% nok komme til at få en masse clean sheets, og formentlig også nogle mål og assist. Det så vi i hvert fald, han sagtens kunne i sidste sæson. Egentlig, når vi snakker om det, prøv at se, et mål, 5 assists, ikke dumt. Hvem har vi her? Kieran Tierney, et mål, 4 assists. Ben Chaud, 3 mål, 6 assists. Så det er et rimelig stærkt offensivt forsvar, vi har. Selv Rúben Dias fik jo et enkelt mål og et enkelt assist, så hey, det er ikke helt dumt vel. Det er nok ikke ham, vi skal regne med, der giver os de point i hvert fald. Men midtbanen, Mason Mount. Jeg er stadig meget i tvivl om Mason Mount, fordi han har fandme spillet mange kampe sidste sæson, og også nu her i sommer, også gik langt med England og så videre. Jeg ved godt, han har ikke spillet alle kampe, men alligevel, jeg er virkelig meget i tvivl om, hvad Mount han kan give. Jeg har overvejet lidt, om man for eksempel skulle tage Mount ud, tage Antonio ud, og så smide Ivan Toney ind som angriber i stedet for, så vælge Kai Havertz. Nu jeg siger det højt, så er det måske ikke et dumt valg. Jeg lader være med at gøre det, og så må vi se, hvad der sker. Thomas Tuchel synes jeg er så oplagt. Det er nok den eneste spiller her, jeg sådan overhovedet ikke ville gå ind og pille ved. Bukayo Saka, jeg har simpelthen 3 Arsenal-spillere. Smith-Rowe, Saka, Tierney, men på her, altså, det er jo så også fordi, de er billige. Fordi man kan sige, ej, du har 3 Arsenal-spillere, de kommer til at klare sig lort. Ja, men det er heller ikke for sjov. Altså, manden Smith-Rowe koster 5,5 mil. Jeg kunne også tage Mohamed Salah i stedet for 12,5. Det kommer jo ikke til at ske. Han koster bogstaveligt talt over det dobbelte. Smith-Rowe, altså bror, han er fandme dygtig. Og det er Bukayo Saka altså også. Så jeg tror sgu på dem. Arsenal, for min skyld må I godt vinde. Bare lige et par kampe hister her, så jeg kan få lidt point fra de 2. Bruno Fernandes, oplagt valg. En af de bedste spillere i ligaen i sidste sæson. Og angrebet er egentlig også ret tilfreds med Danny Ings. Farlig angriber. Michael Antonio, farlig angriber. Jamie Vardy, farlig angriber. Men som sagt, når Lukaku kommer herind, så tror jeg går ind og laver mit hold om, så Lukaku rent faktisk kan komme ind. Spørgsmålet er, hvor meget han koster selvfølgelig, men det må vi finde ud af. Jeg kommer sikkert til at koste omkring de 12 mil. Det vil jeg nok gøre, så ja, hvis I kommer ind og ser mit hold lige pludselig, hvis I tjekker det ud inde på hjemmesiden, og I ser det helt anderledes, så, ja, så er I advaret nu. Så mine damer og herrer, her har vi altså mit hold. Og så skal det i øvrigt også siges, at J.K. faktisk har oprettet en liga. Han har åbenbart kaldt den for Relevant Podcast Liga, selvom vi ikke snakket om internt at lave en, men det er helt fint. Så jeg er sådan set bare blevet enig med ham, at vi går sammen fælles om den liga. Måden du joiner ligaen på, det er simpelthen bare, når du er inde på hjemmesiden og har sat dit hold, så kan du gå ind og trykke join på en liga. Du trykker bare her, bum, du kan også lave din egen, hvis du har lyst til det selvfølgelig, her, og så er der en kode, du skal indtaste for at deltage i. Den kode, den står nede i beskrivelsen på den her video her, og som I kan se, så er der allerede rigtig, rigtig mange, der har joinet ligaen. Det er faktisk ret vildt, så jeg er skud til alle jer, der allerede har joinet selvfølgelig, og skud til jer, der ser videoen her, og også vælger at hoppe ind og join. Og med det, så tænker jeg også, det var det for den her video her, mine damer og herrer. Den kom lidt, som sagt, uventet, og ja, det var sådan lidt random, så jeg heller ikke forberedt en skid, så det blev sgu bare lidt på gefyl, men så jeg håber selvfølgelig stadig, det har været sjovt nok at se, og jeg håber, at det har været interessant, og selvfølgelig så, som sagt, det vil virkelig glæde mig at se så mange af jer som muligt inde i ligaen, så kom endelig ind og join. Det er ikke fordi, man skal tage det super seriøst, altså bare sæt et hold, have det sjovt med det. Så vildere er det sgu heller ikke, og det er selvfølgelig 100% gratis at deltage, og der er ikke noget her med guld plus eller noget som helst, det er fuldstændig gratis. Så ja, det var altså det for den her video her, mine damer og herrer. Andet er der faktisk ikke at sige, end selvfølgelig, som altid, tusind mange tak, fordi er det som er alt sammen. Hvis I har nyt videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den, subscribe til hvis I mere, og vi ses!